I dag der laver vi et pressemøde. Vi annoncerer simpelthen et nyt MMA-verdensmesterskab. Vi etablerer en helt ny MMA-organisation og vil gerne lave den europæiske version af UFC. Om jeg går lige med derop, så er jeg super stolt over at kunne annoncere Dominance Fighting Championship. Datoen, den er sat 21. september her i KB-hallen. Nu er det jo et spørgsmål om at smøre ærmerne op, og så se om vi rent faktisk skal få det her til at lykkes. Jeg synes jo, vi fortjener MMA på højeste plan. Congratulations, Mark Madsen and team from the one and only Triple C, Henry Cejudo. I want to wish the best of luck to my brother Mark Madsen. Best of luck in starting Dominance Fighting Championship.